Jeg har lige skudt en arm på den anden side. Og hår, ja. Og dit hår, ja. Jeg er bange for, at du klemmer dit hår af. Jeg er bange for, at du lader dig forrige, når du har en lille fyr. Åh, tag din arm ind. Tag din arm ind. Åh, nej, de sover. Ja, men prøv lige, når hun er ned, så prøv lige at holde hende. Ja. Bare ned, men prøv at slippe. Så holder hende stående lidt. Prøv lige at blive ved hende lidt. Stå lige helt roligt med dine ben. Ja. Så der går op ved at blive mere sammen på benene. Åh, oh, jeg kan lide det. Hvad er det? Åh, min ben gør ondt! Ja! Det er...